Okay. Hvad vil du gøre, hvis du fik at vide, at du kun havde 80 år tilbage at leve i? Hvad jeg vil gøre? Nu skal du bare høre her. Okay. Jeg ville samle mine flasker og score panten. 44 kroner er der sgu min sanden. Så hurtigt ned i banken og købe optioner i mellemlange erhvervsobligationer. Jeg omlægger indskud til en kapitalpension. Og når jeg bliver 80, får jeg 1 million. Og jeg vil kunne få et kæmpe høreapparat. Et gåstativ, yo, 24 karat. Jeg laver broderier hele dagen lang, mens søstrene Grene babber på min stang. Ja, jeg vil køre stilen ligesom MC Clemens. Allerede da jeg var 20, fik jeg demens. Og når jeg bliver 80, så keeper jeg det real. Jeg tager det to the streets, vi tager borgestil. Og janteloven, hey, den lærer jeg for had. Jeg spoiler Old Spice, sniffer biksemad. Og crazy ass med dister med the funky flavor, mens jeg tykker skrot som en whack-ass player. Jeg klæder mig i termo som en sejl fonks. Til fællesang på bakken med min crew fra Calum Bronx. Vil have den hjemmehjælper, jeg elsker vi vil side. Og ikke tage mine bukser af, hvis jeg skulle skide. Bare krydse rundt i kørestol og råbe hallo, yo, så er der nyt og 24 tommer alu. Køre omkring og tænke, hey fuck it. Kaste håndtegn til min crew der spiller krokket. På min sidste dag vil jeg spille minigolf og dø, mens jeg ligger og hyper Karen Wolf. Og hvis hun siger nej til sådan noget gris, så vil det være nok at knippe hendes gebis. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år, smæk på din hage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år med kaffekage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år, smæk på din hage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år til at ringe og klage. Okay. Lad os tage til den næste level nu. Er I klar? Okay. Jeg vil sige til mine forældre, at jeg elsker dem, og måske prøve at lime dem sammen igen. Jeg vil stemme Pia Kjærsgaard, løse kryds og tværs. Have afføring i siden og råbe salmevers. Jeg vil ringe til radioen og aviserne og klage over vejret og priserne. En sidste tur ud til Bellevue. Jeg bouncer i min kørestol, så skal jeg spy. Hvis der kommer oldings fra en anden pose, vil jeg true med min stok og drive-by hoste. Jeg har en paraply med, hvis nu skulle blive regn. With my mind on my costing on my mind. Jeg sender en tanke ud til min skøge. Jeg siger, yo, niggas, hun ligner misse møge. Inderst inde vil jeg nok ærge mig en smule over, at jeg aldrig fik knippe knu og ule. Jeg skal aldrig mere wagge, aldrig mere skate. Jeg tager mig selv en sidste dejlig after 8 og kører ud på molen. Jeg synger Richard Ravnvald og brokker mig til børn, der går og smider affald. Men fuck det for fanden, jeg har fået så meget med. For eksempel nyresten, forkantning i mit knæ. En sidste kærlig tanke, den går til Otto Leisner. Jeg knippede hellere ham, en 20 Lotte Heiser. Jeg speeder stolen op, jeg holder alt jeg kan. Giver janteloven sidste lange mand. Jeg drøner ud i vandet, som Jones fra Indiana. Som du ser, det er mit blå bandana. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år, smæk på din hage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år med kaffekage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år, smæk på din hage. 80 år, kun 80 tilbage. 80 år til at ringe og klage. Thank you.